Da jeg satte mig for at gøre en forskel i Afrika, så var et af målene også at lave en meget simpel test, som kunne virke som sådan en slags krystalkugle, og man kunne se ind i patientens fremtid. Så vi har en idé om, hvor syg er patienten, og skal patienten have behandling, og kan vi sende patienten hjem. Derudad her igennem Guinea Bissau, som jo er et fantastisk land at være i. Jeg har efterhånden brugt en del af mit liv hernede. Menneskerne er simpelthen så rare at omgås, og der er en stor kærlighed mellem folk på mange måder. Men for mange andre steder i Afrika, så er vi jo plaget af en ordentlig burden, en ordentlig omgang af infektionssygdomme. For Guinea Bissau is a very big problem, health problem. Because we have to address tuberculosis. Tuberculosis is killing people every day in this country. Hvis testen bliver mørk, det vil sige, at man har meget sukker, så har man meget stor risiko for at dø inden for meget kort tid. Og når vi ved det, så kan vi tage os om de mennesker, som vi ved har en meget høj chance for at dø, og give dem alle de her ekstra undersøgelser og reducere den alt for store mortalitet, vi har i den her patientgruppe. De her er kommet ind og fået taget en blodprøve, og nu tager vi blodprøven, og så kører vi over på laboratoriet med den. Og vi så analyserer for, hvor godt deres immunforsvar er, og om vores behandling virker. Og der har vi sat et system op. Vi har unge mennesker. Sindo, som kører ud hver dag med blodprøven herfra. Han er en ung medicinstuderende, han står op klokken 3 om morgenen og læser medicin og arbejder hårdt. Og så tager han knalderen herfra ud til laboratoriet. Looks like a very simple technique which not require a lot of training. This is a thing that the super can change the management of tuberculosis, because at this moment there are some other diseases that have monitoring tools, but tuberculosis still not have successful monitoring tools. For instance, we have a group people calling, we say TB negative suspect. For the first time to the health center, the diagnosis with the normal routine method we have. And then we say, okay, those people are negative. We just send them home, they go home. But what we discover in the study finding that those people are dying. They have a higher risk mortality. So what we are going to do that? The super is coming to help us to at least to say, oh, those group, those people, those with higher super is a bad outcome. They have a bad prognosis, and so we can say, okay, those people have to decide. This is what we had further to build a national guideline to see why what we are going to do with those with high super and do the follow-up. They die, have a high risk of dying. Blå, hvis der er nogle af dem, der er ret kraftige blå, det er noget rigtig skidt for de mennesker. Det er dem, der har den rigtig dårlige prognose. Der er en, der er over 20. Det er noget skidt.
Det er det virkelig. Det her suPAR-molekyl, det er et molekyl, som cellen bruger til at tale med andre celler i kroppen. Det råber højt, og det siger, hey, der er problemer over det hele. Så vi har lavet den her meget simple test, så får vi et indtryk af, om der er noget galt. Og hvis der er noget galt, så skal vi finde ud af, hvorfor der er noget galt. Og så kan vi simpelthen måle igen på suPAR, når vi har set, om der er noget galt. Vi prøver ikke at finde ud af, om folk har en sygdom, men vi arbejder med prognostiske metoder, altså hvordan det går ved fremtiden. Og det kan man naturligvis kun, hvis man kan følge mennesker. Vi har nu kigget på tallene, og vi kan se, at der er nogle af vores syv patienter, som har en rigtig, rigtig høj suPAR. Og det betyder, at de har meget stor risiko for at dø her i den nærmeste fremtid. Så det tror jeg, vi vil sørge for i Ines for at vide, hvem det er. Det er desværre ikke sådan, at det er allerede noget, der er implementeret, og vi handler så meget på det her. Det er forskning. Vi får en idé om, hvem der er syge, og det, vi registrerer jo, at de er døde med tiden. Vi gør ikke noget ved det. Det næste trin, det er at implementere. Det er altså at benytte viden. Men det er jo svært ikke lige at bede Ines om lige at kigge lidt ekstra på nogle af de her patienter. Der er nogen, der har over 20, der er simpelthen uden for assayskurve. Og det er jo sådan, at når HIV her er rykket op syd for Sahara, så i skyggen af HIV-epidemien, der følger tuberkulosen. Og det er en meget langvarig behandling. Den tager 8 måneder, så vi får patienterne til at komme hver dag, krydse af. Det er et fantastisk identifikationssystem, så vi udvikler, som følger patienten fra de giver blodprøven og hvor de bor hen. Og hver gang de kommer, så kører vi sådan en slags journal over. Vi kommer første gang her den 4. hjælpte. Starter vi op på antiretroviral behandling? Ja. Du er tilbage en måned efter, den 7. 12. En gang måned, ud fra 66 til 69 kilo. Det er en typisk effekt af startbehandling, altså super godt. Ikke? Så vi har muligheden for at følge de mennesker efter det været på hospitalet. Og det har man meget få steder i Afrika. Ikke ligesom i Danmark, hvor vi har CPR-registre og ved stort set alt om hinanden. Hernede, når folk bliver sendt hjem, så har man ingen idé om, hvor de bor, og man kan ikke tracke dem igen, man kan ikke finde dem igen. Men for 30 år siden, der tog der en person, der hedder Peter Åby, en antropolog, hedder Peter Åby, han tog hernede. Så tog han en bøtte maling og en pensel, og som man kan se mange steder rundt omkring på husene, så står der numre. Så gik han rundt og skrev alle numrene ned på husene. Og skrev ned, hvem bor i huset, og hvor mange bor der, og hvor gamle er de, og videre til næste hus og gjorde det samme. Og det er så i dag, der dækker hele hans system her et kæmpe område. Og fordi han har etableret hele det her system, så har det været muligt for os, inden for rammerne af Bandim Health Project, at lave vores undersøgelser. Jeg kommer jo lige forbi en gang imellem, og ved jo intet om virkeligheden hernede. Og du har været her i 30 år, Peter. Og tror du, at det kan gøre en forskel? Tror du, man kan implementere sådan nogle ting i et land, som Guinea Bissau? Altså meget høj grad afhænger det vel af, om altså, et er, at man kan identificere, hvem der muligvis dør eller sandsynligvis dør. Noget andet er, hvad kan man gøre ved det? Altså, der skal ganske store ressourcer til. Og, altså, det er fantastisk at have en simpel test, som ligesom siger, at der er et problem her. Men det andet er så, at altså, der skal nogle helt andre allokeringer af penge til, for at der kommer så mange penge i sundhedssektoren af et sted som her, at man kan gøre noget reelt ved det. Altså, det kommer til at tage lang tid. Det er godt at have testen, men det er ikke løsningen. Nej. Det er begyndelsen. Mm.